Forsøg 1 med vandtryk. Se om faktisk lave vandtøjle. Vi hælder også 2 liter vand i til at starte med. Eller halvandet. Yes. Wow, vi skal, jeg tror også, vi heller alle skal. Så, her har vi den kolde hale, og her har vi den varme hale. De er begge to lukket nu. Og her har vi nogle ventiler, der giver adgang til den varme hale. Og lige nu vil vi bare have et lukket system her, hvor der ikke kan komme noget vand ud af den kolde hale. Når vi så danner tilpas meget tryk, vil vi åbne. Det kan ikke komme mere vand. Prøv at åbne den der, så der også kan komme noget vand. Jamen, så løber det ud der. Det kan godt komme mere vand i. Okay, så siger jeg bare til, når der ikke kan komme af. Aha, var det smukt! Der var vandtryk. Super. Bevist, Jesper Høgh. Det virker.